Hej Jakob. Goddag, goddag. Tak fordi du ville komme ned og besøge os i dag. Det er en kæmpe fornøjelse. Jeg glæder mig til at komme. Ja. Ja. Jamen, vi skal have en snak om køn og ligestilling og det her museum og museets betydning for byen. Hvad tænker du om, at vi har et museum for kønnes kulturhistorie i Aarhus? Ja, det synes jeg jo for det første er vigtigt for sagen. Men det er jo også fantastisk for byen, fordi vi jo på den måde har et ret unikt museum. Der er ikke så mange af dem rundt omkring i verden. Jeg har i hvert fald aldrig set nogen ud over vores. Og på et emne, som er så betydningsfuldt og som betyder så meget for alle mennesker. Og som alle jo har en eller anden relation til eller refleksion over. Så på den måde er det jo rammen om noget, der er enormt vigtigt og vedkommende. Ja, for vi har jo alle sammen et køn. Vi er måske bare mest vant til at kigge på kvinder som køn. Og det er jo også det, som museets udvikling demonstrerer. Det er, at vi med rod i kvindehistorien kan fortælle andre historier omkring, hvad køn betyder. Ja, både om køn, relationen mellem kønnene og familierne og familiernes betydning. Så jeg synes i virkeligheden er jo, at der er så mange vigtige historier at fortælle, og så meget at blive klog på. Og måske særligt i den her tid, vi befinder os i, hvor tingene jo på godt og ondt er, mest på godt, tror jeg, men er i bevægelse. Vi også får mulighed for at have en lidt større nysgerrighed på, hvad kønnene betyder, hvad de er i relation til hinanden. Hvornår har du sidst oplevet dit køn? Måske som begrænsning eller som en fordel, men hvor du virkelig har tænkt, okay, lige nu mærker jeg, at jeg er en mand og ikke en kvinde. Jeg tænker meget over... hele den her diskussion om MeToo har selvfølgelig gjort en hel masse og betydet, at man ligesom har lagt den linse ned over en masse af de her diskussioner. Men jeg tænker en hel del over nogle af de der blinde pletter, man altid har. Og det gælder både på køn og på etnicitet og på privilegier og på alt muligt. Og når man... som jeg er en hvid, efterhånden midaldrende mand, i en magtposition, så er det selvfølgelig noget, jeg prøver at være bevidst om, men også har brug for at blive udfordret på, fordi vi jo som sagt alle sammen har blinde pletter i forhold til der, hvor vi står og dem, vi er. Så det tror jeg faktisk er noget, der fylder relativt meget og egentlig er blevet... synes jeg, meget mere aktuelt i den her MeToo-diskussion, som fylder en hel del. Nu snakker vi utrolig meget corona, men for lidt siden, der var det jo hoveddagsordenen. Ja, det er virkelig godt. Men du siger noget rammende, du siger noget med at blive udfordret. Og det er virkelig faktisk det, jeg tænker som museets DNA. Det er det der med, at vi vil have folk flytter sig. Vi vil... have ud af deres comfort zone, fordi hvis man ikke flytter sig, så kan man heller ikke flytte på noget. Så det er jo virkelig det, man vil opleve hernede. Det er ikke sådan en, hvad kan man sige, ride with the flow museumsoplevelse nødvendigvis, men man får nogle øjenåbnere, og vi vil gerne chokere med noget viden, historisk viden omkring, wow, sådan her har det faktisk været, og sådan her er det faktisk stadigvæk i dag, og hvad tænker I om det, ikke? Ja, og det, jeg kan sige, for i mit arbejde fylder det jo meget i en del af diskussionerne. Og jeg tror i virkeligheden, at en del af den positive udvikling, der har været, også inden MeToo, men aktualiseret af MeToo-diskussionen, har været nogle af de der strukturelle uretfærdigheder, der kan ligge. Vi ved fra talrige undersøgelser, at mænd ansætter mænd i stillinger. Vi kan se, at der stadigvæk er en stor skævhed i den måde, vi rekrutterer ledere til topniveauerne på. Så der er brug for hele tiden at blive mindet om det, og blive udfordret på det, og få fjernet alle de dårlige undskyldninger i virkeligheden for at gøre noget ved det. Så det synes jeg, det er jo sådan en politisk ting. Og så synes jeg jo, at
Jeg nåede lige at læse en kort stund på historie i tidernes morgen, da jeg lavede min studie, men den der, altså man kan jo bruge historien til at blive klog også på, at tingene godt kan forandre sig. Og at man faktisk skal skabe forandringer til det bedre en gang imellem, fordi forandringer går så langsomt, så kan det være svært at se sådan fra uge til uge. Men i et historisk perspektiv har vi jo gjort nogle enorme landvindinger. Ja. Ja, og museet her følger jo også nogle forandringer, samtidig med, at der bliver selvfølgelig holdt fast i historien. Det er jo hele tiden historien, der på en eller anden måde er hammeren, når vi bedriver vores aktivisme hernede. Ikke? Men hvad tænker du i forhold til, at museet nu skal hedde køn? Jamen det synes jeg jo er, jeg synes det er et udtryk for, at man følger med tiden og følger med udviklingen, og i virkeligheden jo også som måske som museum er modnet, eller har fået nogle flere dimensioner i sin formidling af genstandsfeltet. Ja. Og jeg synes jo, det er enormt relevant. Altså, du kan ikke tale om kvinder, uden at det er nødt til at stå i relation til noget andet. Og det er jo helt oplagt, at det så står i relation til mænd og til, altså, kan man sige, hele spektret af køn og kan man sige, kønsidentitet i den ene eller den anden form. Og derfor synes jeg, det er relevant, at vi jo altid må stå i relation til hinanden til at forstå os selv. Og at de bevægelser, der er sket, også som en konsekvens af kvindekampen, selvfølgelig har en betydning for mændene og mændenes rolle i samfundet. Ja. Som man også er nødt til at fortælle, og som man ikke, altså du kan ikke få det fulde billede, hvis du ikke har, alle de der forskellige elementer, der skal til for at få stykket sådan et samfundsbillede eller en samfundsbillede eller en samfundstendens og udvikling ud. Mm. Jamen for mig at se, så er det virkelig vigtigt det her med, at også mænd begynder at se sig selv i den her ligestillingsligning, altså at det ikke er en ren kvindesag. Og at man bliver opmærksom på den historik, der er, hvor der er et kæmpestort hierarki mellem kønnene. Det skal mænd i den grad være opmærksom på, og se sig selv, altså hvordan mænd også er begrænset i deres kønsrolle på grund af det hierarki. Ikke? Det er virkelig meningsfuldt for mig. Ja, og det er jo, altså i og med, at der sker nogle forandringer i kvinde, rollen eller hvordan man nu italesætter det, så sker der jo altså også samtidig noget med manderollen. Altså det kan jo ikke være anderledes et eller andet sted, fordi man jo også som mand har brug for at indtage en anden position i familien, i forhold til børnene, i forhold til den måde samfundet opfatter en på. Og hvad det er for nogle, kan man sige, nogle værdier eller nogle egenskaber, man ligesom bliver tillagt eller målt på. Ja. Og derfor må det være en del af det samlede billede. Ja. Jeg tænker, det der, du siger med familie, er rigtig vigtigt. Altså, vi har talt sammen før omkring det her med at få børn. Jeg kan huske, da jeg fik mine tvillinger, der opdagede jeg, at jeg var kvinde. Ellers så havde jeg følt mig fuldstændig ligestillet med min mand. Men så pludselig så oplevede jeg sådan et forventningsskred. At den her store forventning til mig som mor, både forventning inden fra mig selv, men også udefra. Mm. Hvad oplever man som mand der? Fordi der er jo også nogle andre forventninger, som ikke altid er nemme at passe ind i, tænker jeg. Jeg synes i hvert fald, det der familie noget, det er der, hvor der virkelig er, det der kønne kommer til syne på en eller anden måde. Ikke? Ja, det er jo klart, altså, der er noget, der er mere eller mindre defineret af det er biologien. Klart. Ja. Men det er klart, at altså, fordi det er så en ekstrem situation, så er der jo nogen, altså der er en masse af fernissen og kan man sige det sådan den lidt lettere del af det der kulturelle lag, der bliver skrællet af i de der ekstreme situationer. Og det bliver man jo klog af. Og det synes jeg jo er ret interessant, hvad det er for nogle roller man ligesom falder ind i. Og hvor nogle af dem altså, er givet, altså i den første tid, er det bare givet, at moren sådan rent fysisk og fysiologisk er tættere på barnet end faren. Altså, og
barnet er meget mere afhængig af moren end af faren i den allerførste tid. Men, og der skal man finde sin plads. Altså man skal finde ud af, hvordan agerer jeg som far i det, fordi man jo gerne vil være en del af det. Ja. Var det ikke noget med, at du startede en barselsgruppe? Eller sådan? Jo, ja. Altså det var egentlig sådan en refleksion over, hvad jeg selv havde haft lyst til og brug for, da mine børn var små. Så jeg startede, jeg stillede et forslag i Tidens Morgen om at lave sådan en fædregruppe, eller en fædrebarselsgruppe. Fars legestue, tror jeg, den kom til at hedde. og det synes jeg jo selv var meget relevant, men... Men jeg kunne også godt mærke, at omverdenen synes, at det var noget mærkeligt noget, at man stillede forslag om det. Altså, det blev nu havde jeg heldigvis altså en relativt stærk position allerede dengang i det politiske, så der var grænser for latterliggørelsen, men det blev da, altså, det synes man var mærkeligt mange steder. Det var utroligt. Folk, der grinede af og rundt på næsen over. Også mine mandlige kollegaer dengang. Ja. Men det, altså, det gjorde det jo bare endnu vigtigere at få det gjort, og få taget den der diskussion. Den eksisterer vist stadigvæk. Ja. Altså, jeg synes, det er vigtigt at få nedbrudt de der polariseringer. Og det betyder jo ikke, at man udvisker kønnen overhovedet. Vi er mega forskellige, men der er nogle polariseringer, som ikke kommer nogen til gavn, og især ikke børnene. Altså, fædre er lige så meget forældre som mødre, det er i hvert fald min holdning. Ja. Ja. Fedt. Ja, jeg har, altså, og det er jo også en del af den udvikling, der heldigvis er sket mange steder, at det er blevet nemmere for fædrene at træde ind i den rolle. Ja. Altså den rammerne og kan man sige, forventningerne er ikke så hårde i forhold til at skubbe faren ud af den der rolle. Hvad med, har du sådan nogle tanker omkring, om Aarhus kan gøre noget eller gå forrest i forhold til at være måske Danmarks mest ligestillede by? Eller kan et museum som det her bidrage til nogle initiativer? Eller, altså jeg tænker i hvert fald, at man har et godt anker, vi har en akse op til Aarhus Universitet, men har du nogle visioner for byen? Altså hvordan får vi flere kvinder i politik og ind i bestyrelserne osv.? Har du nogle tanker der? Ja, altså jeg synes jo, man... Altså i og med, at man har det genstandsfelt, man har, så har man også en forpligtelse til at tage del i både den offentlige diskussion, og jeg synes, det at være et aktivistisk museum er jo, altså, har for det første sådan en ret vidunderlig sådan en modstilling i sig. Ja, men derudover er super relevant, altså, fordi vi har brug for at blive mindet om det. Og måske særligt sådan nogen som mig, der sidder i en magtposition, og som har brug for at blive trådt over tæerne og sparket på skinnebenene, for at være sikker på, at man rammer nogenlunde rigtigt i de beslutninger, man træffer. Og jeg synes da, vi skal have en ambition om at vise vejen, også når det handler om ligestilling mellem kønnene. Og i virkeligheden mest af alt, fordi jeg tror, at den... Altså, den nysgerrighed, den åbenhed og skal sige, tolerance og mangfoldighed, det fordrer, man ligesom har som en del af sine værdier i udviklingen, har enormt mange andre positive effekter, som bærer med sig, som det bærer med sig. Mm. Og alene af den grund er det relevant. Jeg tror, vi er enige om også, at der ikke er ligestilling i Danmark. Men jeg tror også, vi er ret enige om, at ligestillingen, det er noget, vi gør sammen. Ja, altså, man skal vist være sådan helt særligt skruet sammen, hvis man mener, der er ligestilling. Det er der faktisk nogen, der tror. Ja, altså man kan jo sige, det er klart, hvis man har sådan et fuldstændigt formalistisk billede af, hvad ligestilling er, så er det sikkert kun nogle få steder i sådan den... i lovgivning, man kan finde egentlig... At vi har formel ligestilling, ikke? Ja, det er det. Men så er der det der med adfærd. Men altså, det er jo det samme som at sige, at vi har formel frihed, ikke? Altså, det er jo noget, vi er nødt til at arbejde med kontinuerligt, fordi, man skal ikke have været så lang tid i politik, synes jeg, eller i livet som sådan, var lige ved at sige, før du godt ved, at man kan jo sidde og træffe en farlig masse beslutninger, men hvis det ligesom ikke
altså bliver omsat til handlinger og konkret virkelighed, og i den forstand også kultur og kulturforandringer, jamen så nytter det jo ikke noget. Mm. Altså, så kan vi snakke om integration og om ligestilling og om tolerance og alt muligt andet. Mm. Altså, det er jo noget, der skal leves og gøres, og som i virkeligheden også er nogle forandringer, vi måske nok kan skubbe på og være behjælpelige med og understøtte og finansiere, men vi kan aldrig gøre det, fordi det er nogle kulturforandringer, nogle ting, der skal ske i folks måde at se verden på. Så der er langt fra ligestilling. Mm. Og der er jo nok desværre et godt stykke vej derhen. Mm. Og vejen derhen er jo heller ikke snorlige. Altså, fordi der er mange også konfliktende hensyn i nogle af de der diskussioner, som man skal have taget. Ikke? Jo. Museet her vil i hvert fald gøre sit bedste for at skubbe på. Ja, og det vil jeg også i den grad gøre. Jeg har brug for, at I bliver ved med at både at være en konstruktiv sten i skoen, og være med til at rejse nogle af de der diskussioner, som jeg ikke kan se, eller som byrådet ikke kan se, eller som en forvaltning, eller nogen, altså brug for at få sat spotlys på det der med det afsæt, som I har. Det lover jeg. Er sindssygt vigtigt. Jeg lover at være pisse irriterende. Det er godt.